My name is MC Double Red. This is Silas Sylvester. This is my rap. Okay. Overklassen ruller i det, men det var altid den. Confirmation, liv i luks. Men de kan ikke følge med i vores puls. Jeg kunne tage en fra. Hvad skal du have? Et glas moe. Okay. Højt, midt, kører clean. Gunshot, aktier, cash i sin. Ski i alt og job med stil. Luksuslejk, det er stadig chill. Hvad så? Det er sgu lige meget, jeg skal op videre. Yeah, okay, middelklasse viste op. Sygeplejerske klar til job. Station klar, lån af penge. Klokler hårdt, men vi gør det okay. Nu kommer der sådan et stik. Au! Så. Yeah, okay. Arbejdsklassen tidligt op. Stundersted, vi knokler non-stop. Frederiksmand, håndværk og slid. Vi bygger landet dag og tid. Ja, så du skal bare gøre det her challenge. God dag. Aha. Underklassen. Livets slidt. Junkie jager næste hit. Tomlommer. Håbet væk. Samfundet sært, men kigger væk.